Hej, jeg hedder Lisbeth Sneden. Jeg er blogger, foredragsholder og konsulent. Jeg har valgt at lave en lille video om, hvorfor du måske skulle booke mig til et foredrag. Jeg har valgt at sætte fokus på gigt. Og hvorfor er det så vigtigt, at vi får fokus på gigt? Det er det, fordi at over 700.000 mennesker i Danmark har en eller anden form for gigt. Det er samfundets tredje største udgiftspost og den mest usynlige. Så kender du en, der har gigt, eller du gerne vil høre mere om, hvad gigt gør ved din veninde, din ven, din mor eller far, eller måske bare en kollega. Hvad gør vi, når en kær eller os selv bliver syge, og kan vi gøre noget? Kan jeg få et godt liv med gigt? Og hvordan håndterer jeg dagligdagen med en sygdom? Måske endda en kronisk sygdom. Betyder kost og motion og en positiv indstilling overhovedet noget? Alt dette og meget mere kan du få svar på i mine foredrag. Og du vil opleve en holdningsændring både for dig selv, men også de pårørende, du eventuelt har med, når du går hjem. Der vil være gode idéer og måder, du kan håndtere tingene på. Og så har jeg for øvrigt selv levet gigt på 23 år, og jeg har altså et godt liv.